velkommen til Video Fantast Podcast. Hej. Og skal jeg starte? Du får lov at starte. Så er kommet noget lækkert optryk for DC. Hellboy, Batman, Starman, Superman, Predator, alt sammen sammen. Og hvad Superman så er, gør med Predator, men det kan være meget low power Superman. Man kan da pære ved den. Ej nej, det er Mark Mignola også med. Men det er sjovt, alle mulige verdener blandet sammen på alle mulige måder, 225 kroner. Og så er der kommet pærbærudgaven af Sandman nummer 0, 180. Hvorfor er det lykkedes ham, den lidt svage trømmen, at spære Sandman ind i en flaske? Det får man at vide her, fordi han var så super træt over alt det, han havde oplevet her til 180 kroner. Han var simpelthen bare meget træt. Og det får man at vide alt sammen, hvad der sker her. Den er super cool, simpelthen. Og det er selvfølgelig lige gamen på Futefjer. Så fortsætter Pini og Pini med at optrykke deres Elquest. Og det er sådan en masse ting, både i farver og i sort-sort-hvid, som der ikke har været set i mange, mange år. Og det er tredje bind. Og før senere vil alt Elquest komme på den her måde. Er det så meget spøjst af noget af det i farver, noget af det i sort-hvid? Jeg tænker, at måske dem i farver kun har været ude i farver i sin tid. Nej, det passer ikke, fordi der er noget farve her, som der er trykt ligesom sort-hvid. Så jeg ved ikke, om du ser, at det er noget farve, som er trykt. Det kan man se, hvordan det er blevet reproduceret på. Nå, okay. Jamen, jeg vil sige, at alle de originale var jo sort-hvid først, ikke? Så der var, og hvis man så valgt at have noget af de farve, tænkte jeg, det måske var, fordi det aldrig havde været sort-hvid. Nej, det tror jeg nok ikke. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke nogen Elquest-ekspert. Altså, jeg personligt synes, det er synd, at de ikke udgiver dem i farver, og som de gjorde gamle dage i store, flotte, glitrede album. Ja, jeg har aldrig brugt varme Elquest. Nej, det ved jeg godt. Men Pugebad! Nej, det er en fantastisk sag. Men de var flotte i farver. Det var rigtig lavet så sort-hvid. Ja, det var godt, men de var flotte i farver. 20 hæfter. De var flotte. De nåede aldrig at udgive mere. De var flotte. Desværre holdt ikke deres ord. Nå. Har Marvel igen udgivet deres gamle Star Wars. Jeg tror, at Star Wars nummer 1 er det mest optrykte Star Wars-blad nogensinde. Jeg tror ikke, at Amazing Fantasy 15 og FF1 kan konkurrere med det. 363 kroner. Og det er alle de gamle, klassiske Marvel, som jeg også kunne læse på dansk. Så du siger, at der er ikke så stor collectability i lige nummer 1? Nej, jo, det er super sjældent. Især den, der er 15-cents udgaven. Okay. Den er meget, meget sjældent for mig, fordi den er kun afprøvet i visse områder af så USA. Okay, så. Og så er der kommet i anledning af Doctor Strange, samling af Cray Ross' Doctor Strange-historie. De er faktisk ret lækker tegnet. Han er sådan en meget patentig og smuk og sjov tegner. Han passer perfekt til Doctor Strange. 270 kroner. Og så er der kommet et af de mest super coole album. Black Widow sparker og røv simpelthen. 165 kroner. Den perfekte super agent action-serie simpelthen. Og den er virkelig god. Virkelig, virkelig god. Og mens Black Widow sparker røv, så leder Iron Man efter sin mor. Og om det lykkes dig at finde hende her, det bliver afsluttet denne komplette 7-nummers miniserie. Ja. 6, ikke? Nej, der er faktisk 7 numre. Jeg er sikker på, at der står 6, der er så skrevet. Ja, men der står faktisk 7. Der er ret. Ja. Og det er International Iron Man og mor er med til kun 270 kroner. Det ligner en meget typisk Bond og Bond Babes, den der forside. Ja, men det er det slet ikke. Det er faktisk en rigtig god historie. Okay. Jeg synes også, James Bond historien her. De har ikke været gode i overvis. Så er der kommet opdateret udgave af Encyclopedia of DC Universe, og den er super cool, men der er figurer selv, som jeg aldrig nogensinde har hørt om, simpelthen. Lækker opslag og proppe med informationer. Den perfekte julegave. Til kun og bla bla bla. Den er røget af. Det er jo meget kostet. Jeg tror 360, men 360. Uden reelt pris, så er den lidt smule svært at sige. Vi håber, at det er 360, men lige om det så er 480, så er den stadig pengene værd. Det er super cool, simpelthen. Ja. Det var det. Vi har fået bind 1 af Magia the Ninth. Og hold fast, der har mere sådan Takeo. Der bor hvis forældre er blevet slået ihjel af dæmoner. Ah. Vi er stadig med, ikke? Jo. Han vil gerne tage hævn. Vi er stadig med. Det gør han ved at henvende sig til B2 The Demon Hunter. Selvfølgelig.
Og der var det så, at filmen knækkede. Ej, hvad hedder det? Det lader til dig alle. Eller det fyrer Lise måske. Han bekæmper dæmonerne med musik. Og han og Bach og Mozart, Schubert, Liszt og Tchaikovsky er alle sammen Demon Hunters. Og ham her, han kommer så i lære hos dem. Okay. 160 kroner. Musik og dæmoner i en blanding, man ikke har set før. Bring those demons on the run. Dun, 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 så har vi fået Amy S. Foster's The Rift Uprising. Handler om den her 16-årige pige. Hvis job det er, at hun er soldat, og hendes job er, at der er de her forskellige verdener, som er connectet de her forskellige rifts, og det er selvfølgelig en stor hemmelighed. Og hendes job er at beskytte de der rifts, og sørge for, at der ikke er nogen, der ved noget om dem, og der ikke er nogen, der kommer igennem. Og det holder lige indtil den her unge fyr kommer igennem, som hun forelsker sig i. Og så begynder hun at stille en lille spørgsmål. Hvad er det, manga på bogform, eller hvad? Det begynder hun at stille et spørgsmål. Det lyder lidt uhyggeligt. Det er... der er manga overalt! Hun begynder at stille spørgsmålstegn ved de ting, hun har fået at vide, hun skal sige til omverdenen, de ting, hun skal lyve om, og er det så i virkeligheden dem, hun arbejder for, der er The Monsters, eller er det dem, hun får at vide, som er på den anden side, som er The Monsters? 210 kroner. Så, hvis nu vi skal tage noget af det gamle igen, Tolkien, og jeg har ikke rigtig lyst til at udsætte noget, Lay of Avtrov og Itron, eller noget i den retning. 270 kroner. Det er fra Tolkiens keltiske periode, den er skrevet tilbage i 1930, og jeg har været ude at trykke i rigtig, rigtig mange år, så lækker, lækker bog. Ikke så stort, lidt dyrt til 270, men det. Så er det det. Så har vi fået noget rollespil. Vi har fået Savage Worlds, Player's Guide, Ripper's Resurrected Player's Guide og Game Master's Guide. Vi har vist dem begge to fra. Ripper har været ude før, og en spændende verden, og her. For 180 kroner, en Player's Guide og en Game Master's Guide i den nye udgave. Endvidere til Savage World har vi fået Codex Infernus, alt hvad man nogensinde har ønsket sig at vide om alt, hvad der hører til Inferno af Hells og forskellige dæmoner og ting. Og så er en rigtig lækker bog i farver. Med Tom Hanks og Dan Brown. Til 270, ja, det kan være, de nævnte også. Simpelthen. Ja. Jeg forstår, du har så meget mod Dan Brown. Og de er sådan en elendig forfatter. Og en ganske udmærket film, og en ganske udmærket bog. Han er totalt ulæselig crap. Nå, videre. Call of Cthulhu, Alone Against the Flames. Et solo-eventyr, hvis du godt kunne tænke dig at prøve det nye Call of Cthulhu 7th Day, men ikke har en hel masse venner at spille med, så kan du spille det her. 120 kroner. Hvad var det, solo-eventyr? Det er solo-eventyr. Hey, det er noget, cool. Vi ikke har set i mange år. Nej. Lige noget for dig. Ja, men jeg har med quickstart-regler. For jeg har ingen venner, nemlig. Og det passer perfekt. Jeg forstår det ikke, at jeg taler med de venner, du har. Så sidder du i et hjørne og spiller for dig selv, og så sidder Lars Bøje i et andet hjørne og spiller for sig selv. Eller hvordan fungerer det? Han er kun et bekendt. Nå, jeg sladrer. Jeg håber, du ser det her. Lars, han fortjener nogle ting på den bemærkning. Paladin vs. Siren Expansion. Det er et nyt Mage War Arena, og det kræver selvfølgelig, at man har Mage Wars for at kunne spille det overhovedet. Men nyt lækker udvidelse til 360 kroner med masser af ekstra lækker gear. Ikke nu uden Munchkin, er det ikke sådan, man siger? Munchkin Zombies, The Guest Stars Edition. Ja, endnu en gang genudgiver de en Munchkin, fordi så kan de få nyt artryk og ny ting og stort bræt, og det koster meget mere. 270 kroner. Hvis man ikke har købt Munchkin Zombies endnu, så er det der en rigtig lækker udgave, illustreret af Greg Hyland. Og Pokémon. Vi har fået boosters igen, og det er den nye XY Evolutions, som skulle udkomme den her uge til 40 kroner. 3 for en hund. De holder ikke længe. Nej, men jeg har taget mange den her gang. Okay, nå, okay. Vi har også fået nogle nye boxsæt, men det ser som om de fleste af dem allerede nærmest er solgt i går, efter jeg satte dem på hylden. Så. Dominion. Intrigue. Pokémon for voksne. Ja, med sidste gang. Ej, det kan du ikke kalde det. Men Dominion er fantastisk. Ja, det er et skridt. Intrigue er jo en udvidelse til Dominion, og Intrigue og Dominion er begge to kommet i en ny second edition her for nylig. I den forbindelse har de lavet nogle update packs, fordi man skal jo ikke snydes, hvis nu man har de gamle udgaver. Og det, der er specielt ved Dominion Intrigue, det er, at før i tiden så tog den jo spillet fra 4 til 6 spillere. Nu har de yderligere i den nye second edition taget det op til 8 spillere. Så det vil sige, har du brug for at komme længere op i dit Dominion helt op til 8 spillere, så er det for eksempel den her boks, du skal have, hvis du har alt det gamle. Og 135, så rørende billigt. Cool. Så skal vi huske at nævne, at søndag den 13. der er der Hareskov Spilfestival.
Og det skal siges, at det her det er en afart af den spilfestival, som vi har holdt igennem 11 år og besluttet for, at nu orkede vi ikke rigtig længere. Men der er så nogle flinke folk, som har henvendt sig og kunne meget godt tænke sig at føre vores spilfestival videre. For den stolte tradition videre. Ja, lige præcis. Ikke? Og det foregår altså på Harsgården Lille Skole. Og så det vil sige, det er ikke sådan lige rundt om hjørnet, men vi regner med at være derude som butik. Bor i Baby Ballerup, så er det. Bor i Ballerup, lige rundt om hjørnet. Vi er lige påpeget. Det er ikke lige rundt om hjørnet, for her var det, jeg prøvede på at sige. Men det er altså lørdag, altså søndag den 13. november fra kl. 10 til kl. 18. Vi regner med at være derude med butikken, og det plejer at fungere. Jeg regner med, at det fungerer ligesom på spilfestival, at man kan komme ud, og så er der en masse forskellige spillere, som man siger, godt tænker mig at prøve det her, ikke også? Og så er der nogen, der kan forklare regler og så videre og så videre. Og vi håber virkelig, at folk vil støtte op om det. Det er en klart en måde at lære nye spillere at kende, og det er en måde eventuelt at blive introduceret til spil sammen med sine børn, for eksempel, hvis man gerne vil det. Så spilfestival 13. november. Vi regner med at se jer derude. Det var, hvad vi havde for i dag. Tak. Vinke, vinke, vinke. Hej.